The king of cats approaches his prey by the water hole. Well, some other time, perhaps. Aquia, the art of sparkling water, powered by Arga. Kenny Detlevberg. Der altså ses her på billedet, han er Grim og bygning. og han beskrives derudover som Grimt hår. og med, Saltet hud. hvis man ved, hvor han opholder sig, så skal man kontakte politiet, så de kan pågribe ham, og politiet kan kontaktes på 98 49 14 48. Og netop politiet har vi kontakt til nu. Vi skal tale med Jesper Drejer fra. Læsø Politi. Kan du starte med at fortælle os, hvordan det kan være, at I først kommer ud med oplysningerne nu, at han har været stukket af siden den 2. december, hører vi? Ja, det ligger således, at de miljøer, hvor Kenny han har opholdt sig siden den 3. december, de har formentlig ikke haft interesse i at fortælle os, hvor han har opholdt sig hen. Så det er ganske normalt, at vi ikke får nogle oplysninger. Og vi har selvfølgelig opsøgt alle de adresser, hvor han hidtil har været uden resultat. Og vi vælger så derfor her. Hvad siger du? Men hvordan kan det være, at I ikke offentligt har efterlyst ham, så I kunne få hjælp til at finde ud af, hvor han var? Altså, det er heller ikke normalt, at vi gør det, men grunden til, at vi går ud nu her, er, fordi han er begyndt at udvise en særdeles farlig adfærd. Og det kan så også måske skyldes, at han ikke har fået sin medicin, al den stund, at han også er psykiatrisk patient. Siden hans flugt den 2. december, har I så fortalt de forskellige vidner i sagen, at han var på fri fod? De nærmere omstændigheder, det kender jeg ikke til omkring vidnerne. Hvad er status på efterforskningen nu? Jamen, status den er den, at vi eftersøger ham og har gjort det hele aften, og vi har opsøgt adskillige bopæle på Læsø. Desværre uden resultat. Og hvad gør I så fremadrettet? Jamen, vi håber selvfølgelig på befolkningens hjælp, og lige at rette henvendelse til os, hvis de ser ham. Vi regner helt sikkert med, at han er i misbrugsmiljøet i Aarhus. Er der grund til, at borgerne skal føle sig utrygge ved, at han er på fri fod? Umiddelbart har han jo kun rette henvendelse til de personer, som han kender i forvejen, og som han har haft nogle sager med, så der er ikke den store bekymringer for den almindelige borger. Men når nu han har været på fri fod siden den 2. december, hvordan kan det så være, at første her det seneste døgn sådan har intensiveret jagten på ham? Jamen, som jeg også nævnte før, så kan det eventuelt også skyldes, at han er blevet mere og mere syg, al den stund, at han ikke har fået sin medicin. Det kan være en af årsagerne, men ellers så kan vi jo kun grue for, hvad de andre årsager er. Men det er vel en beslutning, I træffer, hvor meget man ligesom skal eftersøge sådan en person her. Hvad er det, I har vurderet i den her sag, siden 2. december ikke har sådan intensiveret eftersøgningen? Det er jo mange ting, der spiller ind her. Der er jo desværre flere personer, der undviger fra forskellige steder, så vi har ikke i første omgang skønnet, at han har været farlig for andre end lige de personer i hans nærmeste omgangskreds. Men det skønner I så nu? Ja, det gør vi jo al den stund, som sagt, at han har opsøgt dem her torsdag og udvist en særdeles farlig adfærd. Hvor farlig er han? Jo, det er jo igen, altså for de personer, som han har været i sag med i forbindelse med den sag, hvor han sidder varetægtsfængslet, der er han selvfølgelig farlig for dem. Men umiddelbart så skønner jeg da bestemt ikke, at han er farlig for den almindelige borger. Og de her vidner, du taler om, som han altså har opsøgt, hvad fortæller de? Jamen, det kan jeg ikke komme nærmere ind på. Det fremgår af sagen. Er de så under en særlig beskyttelse nu, eller? Nej, det vil jeg heller ikke komme nærmere ind på. Godt, du skal have tak, Jesper Drejer, fordi du var med her.